Tillykke med sejren i dag, Nana. Tak. Kan du tage os lidt igennem dit ridt, hvordan det var at være derinde? Ja, det var virkelig, virkelig fedt. Han gav en helt vildt god fornemmelse i dag, Viva. Men han var lidt mere afslappet, synes jeg, i forhold til kvalifikationen. Så jeg følte egentlig, at jeg sådan havde lidt mere blødhed og lidt mere ride på. Hvor at jeg i kvalifikationen holdt sådan lidt mere tilbage. Men han gør det bare helt fantastisk. Altså, han er så fokuseret og så meget med mig, og jeg kan få samme fornemmelse egentlig, som jeg har ude på opvarmning. Og det er virkelig, virkelig fedt, når man kan det med hest. Og du kunne lukke Max op for at galoppe med dig også? Det må man sige, ja. Jeg gav lidt gas i galoppen, og havde måske lidt svært ved lige at komme helt tilbage igen. Men ja, han er 4 år, og jeg synes også, at jeg vil gerne vise den kvalitet, han har i galop. Så det, jeg prøvede at satse lidt. Han er jo forhåbentlig en hest, du har mange, mange år fremover. Hvad er det, han har at byde på? Jamen, han har bare sådan en helt speciel temperament, synes jeg, og tænding, som ikke, det er ikke for meget, men han har bare så meget at give af, og han vil så gerne lave noget. Og så han bare, han bærer sig selv så fedt. Altså, det er virkelig, virkelig nemt at ride rundt på ham. Det er nemt at placere ham. Han er stabil foran. Der er bare så mange ting, hvor jeg tænker, han virkelig bliver en fremtidshest. Det håber vi på. Held og lykke med ham. Tak.